Jeg hedder Mette, og jeg er 35 år og kommer fra Odense. Jeg bruger rigtig meget tid på at synge i en stor vokalgruppe, som hedder Voices of Witches. Hvor jeg selv ligesom har været initiativtager til at samle en hel masse lækre kvinder fra Odense, som er meget forskellige. Og tilsammen så opstår der bare et eller andet helt vildt, når vi så synger sammen. Jeg er flere gange blevet meget rørt, det bliver faktisk også lige nu. Når Mette synger, så hun kan noget, som ingen andre kan. Sangmæssigt, der har jeg en hel masse ting, jeg gerne vil prøve stadigvæk. Jeg vil være med i Grand Prix, for eksempel. Det skal jeg bare nå. Det er sådan en to-do-ting. Jeg tror, hun fyrer den af for vildt. Det plejer hun. Hun er hammergod. Så skal jeg vælte nogle køer også. Det er sådan også noget, jeg har på min to-do-liste. Tak for hjælpen. Kom bare den der, vi havde joket med. Ja, for sådan de der med det sjæler. Der er ingen tvivl om, at det er rigtigt. Grænseoverskridende, at det kun er min stemme. Jeg er vant til at være livesanger. Jeg er vant til at være på, og det kan de ikke se. Så det kan gå alle veje. Alle de ting, som jeg ved, jeg gerne vil ind og lave, det er der et eller andet inde i mig, som sørger for, at det nok skal ske, og så skal jeg egentlig bare ind og være der. Hvad hedder du? Jeg hedder Mette. Ja, jeg skulle nok have vendt mig rundt, kan jeg se på det hele, men... jeg ved ikke, jeg havde som om, jeg sad ventet på et eller andet. Ellers ret godt gået, og du ser jo fantastisk ud og fik publikum med, så... Tak. Jeg synes også, du havde virkelig god energi. Jeg er glad for, at Lene hun trykker på knappen, for det er rigtig fedt, du er med i konkurrencen. Der manglede lige noget, før jeg sådan blev ramt, men... Du er min med det. Ja! Ja. Jeg var så glad, at du lavede den der. Det er jeg også. Og så glemte jeg alt muligt andet. Kom igen, så får vi en krammer. Ja! Ja.